Hej, jeg hedder Pierre Bourdieu. Jeg er egentlig uddannet filosof, men jeg har arbejdet meget som sociolog og antropolog. Jeg har lanceret nye begreber, som har haft varig indflydelse, især i socialvidenskaben. For eksempel så har jeg opfundet kulturel kapital, social kapital, symbolsk kapital og et begreb som habitus, og det er det, vi skal beskæftige os med nu. I stedet for ressourcer taler Bourdieu om kapitaler. Hver enkelt individ har forskellige mængder af forskellige typer kapital. Og det er de her kapitaler, som vi skal se nærmere på lige om lidt. Men de her kapitaler, de danner altså udgangspunkt for det, han kalder for habitus. Habitus, det er en slags vane. Det er den måde, man træffer sine beslutninger på og sine valg på. Og det har igen indflydelse på den livsstil, man har, og de nye livserfaringer, man gør sig, som så igen har indflydelse på den personlighed, man har, og de livserfaringer, som man generelt har en bestemt opfattelse af. Økonomisk kapital, det er den indkomst og de pengeressourcer, som man har til rådighed. Og det vedrører altså den økonomiske magt, man har, og det er den af de kapitaler, vi skal beskæftige os med, som er mest synlig. Social kapital, det består faktisk af ens venner og ens familie og ens netværk. Og det kan være en meget stor ressource, for eksempel hvis man er dårlig til matematik, og man så har nogle super gode venner, som er gode til det, og som så kan hjælpe en. Eller ens forældre har nogen i deres netværk, som er super dygtige til matematik, og som kan hjælpe en. Den kulturelle kapital består i uddannelse, den består i, hvor mange eksamener man har, den viden, man har om kultur, den sprogkendskab, man har, hvor mange forskellige sprog man for eksempel kan tale, og så handler den altså også om adfærd eller indsigt i adfærd, om man ved, hvordan man skal opføre sig i forskellige situationer, og det kan være en stor hjælp fremadrettet. Bourdieu, han taler om, at man kan bytte kapital, og dermed mener han altså ikke, at den sociale kapital, man er udstyret med, at den er absolut. Den kan forbedres, og den kan ændres. Han taler altså om, at man kan bytte kapitalen. Og det er for eksempel sådan noget, som I er i gang med nu, at I er ved at udbygge eller gøre jeres kulturelle kapital større ved at tage en uddannelse. Og det skal gerne vise sig, at I senere hen kan bytte den til økonomisk kapital ved, at I for eksempel kan få et bedre job og så få en højere løn og dermed få en større økonomisk kapital.